Verdensmålene, de er en konkretisering på nogle spørgsmål, nogle problemstillinger, som vi alle sammen er fælles om. Så sådan helt personligt, både som forældre, som menneske, som lærer, som leder, så er det noget, vi er optaget af, men først og fremmest noget, vi er fælles om. En del af det her netværk, at man også får videregivet noget information til de unge mennesker omkring det. Det undrer mig faktisk, at der kommer så mange på en efterskole, som ikke ved noget om det endnu. Det vi får ud af at være med i netværket her, det er faktisk inspiration. Samtidig får vi også lov til at dele de ting, som vi kommer med hjemme fra vores skole. Vi kan bruge de andres idéer, lave dem til vores egen, og så den måde få den mine undervisning, så ligesom eleverne får en god oplevelse med det. Vi får rigtig mange ting ud af at være en del af netværket. Vi får det ud af det, at vi mødes på tværs af sektorer. Det synes jeg faktisk er vældig interessant. For i en travl hverdag kan den her slags temaer godt forsvinde lidt, hvis ikke man sådan hele tiden holder hinanden fast. Netværket er vokset gevaldigt de seneste par år. På nuværende tidspunkt er vi over 80 skoler i hele Danmark, og det er alt fra grundskolen til gymnasier, erhvervsuddannelser og professionshøjskoler. Og vi opfordrer så mange forskellige uddannelsesinstitutioner til at melde sig til. Det gør, at vores netværk bliver større, men det gør også, at vores viden bliver større.